Hej. Så er vi bare i gang. Og jeg bestemte, at vi skulle spille noget Battlefield i dag, fordi det er fandme nice. Og det er rimelig højt, kan jeg høre. Eller hvad? Ej, det er fint nok. Det er lige meget. Og vi dør fra starten. Det er perfekt. God start. Og ja, det er fint nok. Ja. Jeg tænker, fordi jeg har spillet en del Battlefield, vil jeg sige. Jeg vil selv sige. Det ser det andet, der så sådan, jamen Peter, du har så sniper den. Nej, det ved jeg godt. Så har jeg ikke spillet det. Så det er fint nok. Jeg er pænt glad. Jeg spiller bare sjov. Jeg gider ikke spille for det seriøst. Jeg tror også, det ville være lidt højere level. 27 er nu. Så ville det være lidt højere level, hvis nu at jeg kun havde fokuseret på Battlefield. Men hold kæft, for det var svært at vente sig til, hvis man er over for COD, og så CSGO, og så Battlefield. Det er sådan... jeg er underligt på en eller anden måde, synes jeg. Jeg synes det er underligt. Jeg synes faktisk, det er ekstremt underligt. Så det... Men det er lidt meget... Ej, det er løgn. Det er fucking løgn, det der. Så bliver jeg knifet. Bliver knifet. Jeg spiller sådan noget support nu. Den der gun MG4, den er så fucking god. Det er helt vildt. Den skyder så fucking hurtigt, og den skader mega meget. Den er god. Og vi tager flere games, fordi at det her, det bliver fandme en kort video så. På 1 minut. Og 1 minut og 50 sekunder. Og jeg optager den 60p, fordi... Nej, jeg skal ikke 60p. 60p, wow. Det er fandme ringe kvalitet. Optager den i 1080x720, tror jeg. Og så optager 30 fps, fordi at... Jeg kan ikke optage mere, fordi at... Man kan godt se forskel på 30 og 60, men altså... Når jeg sidder og ser en YouTube-video, så er jeg sgu egentlig ligeglad. For fanden, der ligger glad. Det kan rende mig et sted. Hvor jeg hørte om en Pursuit, der lige åbnede sig. Men hvor ham henne, der åbnede den? Det er jo samme der. Han er derhen et andet sted. Der kommer der en her. Vi tager. Fuck, der er flere. Oh shit, nigger. Og jeg er ikke racistisk. Det er bare sådan, jeg ved det. Er det ikke men er det I? Er det der? Det var okay, ja. Fedt nok. Nå, det var den bane. Hvad skal vi måtte spille? Hvad skal vi spille? Jo. Team Deathmatch skulle være en meget god idé. Jeg kan faktisk se, hvad fuck jeg egentlig optager i 2 sekunder. Optager video 1920x1080, og så optager 60 fps, og min max bitrate den er på 8000. Så det er fint nok. Going down. Og jeg skal ikke være noget fucking godt gameplay, fordi det bliver det ikke. Overhovedet ikke. Jeg chiller bare. Sidder her onsdag klokken 21:55. 55. Op til det shit her til jer. Og jeg ved ikke helt, fordi at der kommer nogle Minecraft episoder, men der er en af dem, jeg har failet fucking meget i med grafikindstillingerne. Der er fordi at når man livestreamer, så har man et max bitrate, og den er så kommet ned fuck kicksnak. Den er så kommet til at sætte ned på 1000, som er det jeg streamer på. Så det blev rimelig dårligt kvalitet, men jeg lægger den bare ud alligevel. Man kan stadigvæk godt se, hvad der sker, og sådan noget. Sagtens, men det er bare sådan en dårlig kvalitet. Og så, den skulle så have været på 8000. Det er det, jeg normalt filmer i. Og det er fint nok, synes jeg. Men nej, den var sgu i 1000. Og hvorfor min tastatur sådan der? Hvad fuck, jeg får hele tiden nye ting, synes jeg. Gør jeg lige, men jeg ved godt, hvad det er, så gør bare sådan der. Hvad fuck? Sådan der. Sådan der. Nå, det er fordi jeg...
Okay, godt. Så er vi i gang. Så er vi i gang. Og det er... Jeg ved ikke, fuck, man, jeg gider ikke. YOLO. Det er det meget. Er der ikke nogen... Oh my god. Jeg kommer altid ind først. Der er han. Hallo. Hvorfor fanden nåede du bare han rum med shotgun? Ej, kraftedeme. Det er fandme ikke fair, det der. Det er fandme unfair. Så pussy, man. Løb bare rum med shotgun. En bedre ammo pack. Ammo pack. Jo, det hedder det faktisk, tror jeg. Fuck, jeg er i tvivl nu. Det var det pinligt alligevel. Det er kraftmotorer, jeg kan ikke finde dem. Det var det lige godt satans. What the fuck, jeg kan bare høre skud over det hele. Men jeg kan bare ikke finde fjenden. Det var det helt vildt irriterende, det her. Ej, hvor fuck er I henne? Jeg finder jer. Skyder jer. Så respawner igen, så plukker jeg igen. Der er en deroppe. Han gider ikke dø. Nej, okay. Det sgu da... Dø for helvede. Nej, nu kraftedeme. Bøse. Jeg ved ikke, om vi fik... Det gør vi nok ikke, men altså... Der er et andet... Okay, jeg tror, jeg bliver heroppe. Det virker rimelig OP at stå heroppe. Og så alligevel ikke. Det var da helt vildt nederen det sted der. Hold kæft, man, hvor det... Nej. Det går helt galt for mig, det her. Hold kæft, det er galt, det her. Ej, kraftedeme. Ej, nu stopper det her. Jeg kan ikke... Det er sådan... I Battlefield 3, der kan jeg godt sådan... få mange kills. Men det her... Der sucks jeg bare virkelig hårdt. Det er virkelig pinligt. Mest fordi jeg sidder op til at... Det er endnu mere pinligt. Så kan jeg også få lov til at se mig fucking dø. Ekstremt meget. Og være mega dårlig til Battlefield, og... På grund af det, fordi jeg ikke spillet det nok. Der var ingen gang, hvor jeg var fucking god til det, fordi jeg havde spillet det så meget. Det var også mit eneste spil, så vidt jeg bortset fra Minecraft, og så havde jeg vist også... Så havde jeg også LOL, og jeg havde... Og så CSGO, det havde jeg også, og CSS, og... Så nogle ting. Men dengang var jeg ikke ret god til CSGO, så ja. Det gad jeg ikke spille. Men så fik jeg... Så kom jeg sammen... Så mødte jeg en af mine venner, Svend, til MPF, og så begyndte vi at spille sammen, og så spillede vi bare CSGO. Og han var sådan... Lidt bedre end mig. Men så lærte vi sådan... Så lærte jeg sådan at blive god af det. Så nu spiller jeg meget CSGO. Dog jeg spiller faktisk ikke så meget CSGO for tiden, fordi jeg spiller mest DayZ-moddet. Fordi jeg elsker det. Og så spiller jeg også Call of Duty AV, så... Jeg ved ikke hvorfor jeg kan spille så meget CSGO. Jeg spillede lidt lige før med en af mine andre venner. Det er også det eneste, jeg spillede hele ugen, tror jeg. Nej, ikke hele ugen. Forgår spillede jeg det også. Men jeg er virkelig røv til det, fordi jeg ikke har spillet det så fuck og lang tid, så jeg var virkelig dårlig til det. Det går ikke. Alle spil skal faktisk passes. Hvad fanden var det? Nå, en iPad. Det er lige poppet op med et eller andet, som I ikke behøver at vide noget om. Ej, noget med skolen. Så klasse. Han der ikke. Der står der på der. Ja, står der på scout. Der skulle ikke en skid i den her lortebane her. Kæft, det er irriterende egentlig. Ja tak, dø. Yes, de får explosive. Nu har jeg unlocket alt. Jeg kan ikke unlock mere nu, så vidt jeg ved. Ja, en battle pack, en gold battle pack. Nu begynder jeg at blive god, synes jeg. God. Så. Ja, service down. Fuck alligevel. 10.000 XP. Det er sgu en slat. Kæft, man, jeg skulle på den 3 gun streak nu.
ved godt, sådan, der er ikke noget, man kan få ved gunstreaks til det her, men altså... Det er lige meget. Og jeg ved, der er nogen heroppe af den trappe, så dem kan jeg ikke lige... Nej, okay, det... Jo, det kunne jeg godt, kom nu. Bare lige, og så ham der. Ja, jeg er fucking OP lige nu. Jeg kan høre, der kommer nogen op på trappen, tror jeg. Eller what the fuck? Oh shit, der var han. Han har shotgun, LMG på. Nå, okay. GG. Hvis den her video går op, den bliver dårlig kvalitet, så flipper jeg. Jeg kan altid tjekke, før jeg lægger den ud, fordi at det kunne være, den er crappy kvalitet og alt muligt. Så ja. Men hvor er de henne? Der er de. Hver gang jeg siger det, så kommer de bare alle sammen. Hvor er de henne? Der kommer en til. Oh shit, han løb lige ind i mit scope, ham der. Jeg kommer nok også til at se noget gameplay med DK's ven. Min kære ven. Ham der er mødt til MPF selvfølgelig. Det er ham. Ham kommer jeg nok til, fordi han elsker åbenbart... Altså, der var en gang, hvor han sådan havde fucking Battlefield mega meget. Nu elsker han det bare. Nu er det eneste, han spiller. Det er jeg faktisk glad for, fordi at det er et fucking fedt spil. Og ja. Så det er fint nok, at han kan lide det. Det er fedt, vi kan lide de samme ting. Sådan DayZ og CSGO. Han spiller aldrig CSGO mere, det gør han ikke, men altså... Det virker sgu som om, at... det virker som om, at hvis han ikke kan lide det, så kan jeg heller ikke lide det på en eller anden måde. Det er nok også noget at gøre med, sådan, vi snakker ret meget sammen, så... Det er nok også noget, der påvirker mig lidt. Men hvorfor... Så er det bare stille, lige pludselig. Og så kommer der skud igen. Det er fucking sjovt, man. Det er helt vildt. Nej, please. Hvor er de henne? Jeg elsker det her LMG. Og ja, det hedder det. Grammatisk rigtigt. Hvad er grammatisk? Jo, jeg ved det ikke. Det hedder det i hvert fald rigtigt. Det lærte jeg faktisk også, ven. Det hedder et LMG. Det var nice. Tror jeg. Spørg jeg går for. Det hedder det bare. Okay, bare. Okay. Det sagde badass, det jeg kan køre her, vi gaber. Der er en deroppe, jeg ved det. Han er lige der. Og han får mig. Ja, men det gør god mening. Jamen, det giver super god mening. Og kæft for det godt, mand. Nej. Ham der jeg går. For helvede, mand. Nå. Nu prøver vi lige at se, om vi kan tage de der faggots, der er deroppe. Skal I kraften fylde sådan en bly, skal I? Hvad fuck? Så kommer hans teammate og nakker mig. Ace 23. Fuck, man. Fuck, det er en sjov måde at falde på ham der. Dudum. Ej, hvor sjovt. Haha. Splinter. Jeg kan tage den der. Awesome. Jeg har nogle battle packs i skåben. Det her er nogle battle packs. Hvad får jeg? Bare hæve rundt hele vejen der. Hvad får jeg? Nå, Lune boost, eller XP boost. Og får jeg den der. Lort. Det er ren lort. Åh, 200 XP. Fuck, man, alligevel. Det var så meget godt. Jeg skal sgu da bruge en af dem nu. Og kæft, jeg har mange. En team har jeg det i. Okay, så er det bare med at score kills. Virkelig bare fyre kills. Hold da kæft, en eksplosion, det der kom. Hold da kæft, der er en. Ej, det er lort, det der. Det er lort.
Kæft for lort. Ej, kom on. Ja tak. Videre. Nej, der. Jeg kan se ham, så. Det skulle da helt utroligt. De er fucking. For helvede, mand. Det er sådan. Ej, det er fucking ulækkert, det her game. Det er helt vildt. Videoen er 15 minutter. Jeg stopper efter den her bane her. Stopper jeg videoen. Ej, ham der dræber mig, det holder 100. Ja. Fuck, tænk lige over. Nej, okay. Nej, det måtte jeg heller ikke. Jeg tror bare, jeg kunne bruge. Jeg bruger min assault rifle nu. Den er tydeligvis bedre end den her LMG her. End det her LMG. Hvor fanden har vi skarp på? Jeg har min M4 på. M416. Jeg dør sikkert alligevel, men det er lige meget. Nu prøver jeg våben, før jeg har set det. In action. Okay. Ikke dårligt. Og så alligevel. Det er fucking UMP det der. Jeg ramte alle mine skud på ham. Wow. Alle mine skud gik på ham. Det der, tror jeg. Står du? Han står bare derude. Bare. Eller herude. Bare kom ind, jeg ikke vil sniper. Og hvor er resten henne? Fuck. Nu er det kraftedme stop. Det bliver snart en rage. Det bliver snart en rage video. Det bliver snart en rage video. Hvis jeg snart fucking får en kills. Jeg er ikke typen af rage, men det her ikke. Jeg har dobbelt XP boost, og så 200 oven i købet, og så kommer det lort her kraftedme. Det er fandme nederen, mand. Jeg ved om det XP jeg har fået inden jeg aktiverede den der XP boost der, om det også tæller med. Det kunne fandme være nice. Fordi så. Ja, okay. Nej, det er ikke så meget jeg har fået, men okay. For helvede, man kommer. Nu gør vi det. Nu gør vi det kraftedme. Det er bare lige hvor de er henne. Der er en derhen, det ved jeg. Ej, jeg får et chok hver gang nogen skyder. Jeg er pisse bange for at dø. Der. Nu tager jeg herom. Præcis. Nej, det er så dør på den der. Ja. For helvede. Et kill. Ja, jeg fik en stor medic kit. Fedt. Nu vil lidt godt ud af det. Bare lidt. 100% emblem. Den der sprayflaske der, så er der sådan. Ja, fair nok, ja. Ja, så kan man. Nej, ja, fair nok. Ja, en syg år. Nu prøver jeg bare at stå heroppe, så. Det kan være, det hjælper. Det hjælper ikke skid, men nu prøver jeg bare. Nej, det hjælper ikke, tror jeg. Tværtimod. Jeg kan bare. Nej, det måtte jeg heller ikke. Nej, jeg tror bare, at jeg. Hvor lang tid vi har optaget. Appen nu. Hvor lang tid er det tilbage med appet? Oh god. Stiger den? Eller falder den? Den stiger. Går vi snart færdig med gamet? Det mangler også bare lige. Fuck, hvor irriterende, mand. Kraft. Kom nu op for helvede. Det dør nu ikke. Hold kæft, hvor er det nederen det her, mand. Titlen skal være på den her. Titlen på den her video, den skal være. Det ved jeg ikke. Et eller andet total random. Et eller andet, der kan sige, at jeg er super. For hold kæft, hvor er jeg galt lige nu. Så. Mega nederen, jeg er så dårlig til det spil her. Ja, der er en der. Okay, ham fik jeg ikke. Nej, der er ikke nogen her. Det ham må jeg få. Det var dejligt. Det var fandme rart.
Og så dør ham der igen. Fucking UMP, mand. Oh my god, du står mappet os. Hold nu kæft, mand. Og nu spørger jeg sig, hvorfor fanden bruger du så ikke bare den våben, Peter? Det er så fordi, jeg ikke bedst skal support. Ej. Så bare YOLO. YOLO! American style. American. Fuck yeah. Han er der. Mis dem der. Jeg giver mig lige ham. Bare 2 sekunder. Så går vi ud igen. Og dør. 100 B. Han er lige herinde. Det holder 100. Nu dør vi. Nu skal bare se. Ej, kraftedeme! Så får... lortespil, mand. Jeg tror også, jeg er træt. Jeg kan ikke spille, når jeg er sådan træt. Overhovedet. Jeg kan virkelig ikke... Jeg kan fucking ikke gøre en skid, mand. Så tag en granat. Nej. Hold kæft. Jeg kan hverken kaste granater. Skyd. Hvad ved du bare? Last kill. Jeg fucking tabte det hele, mand. Jeg fik last kill, og jeg lå på tredjepladsen. Det viser bare, hvor fucking dårligt mit hold var. Kun derfor. Nå, men jeg vil stoppe episoden her, og så ses vi måske i... lidt mærke til at sige måske i næste video. Shit, man, vi steg meget. I næste episode af Battlefield. Det var hyggeligt at spille, eller det er hyggeligt at optage lidt shit. Lidt rage video for jer, men det er lige meget. Men vi ses i næste video af Battlefield 4. Hej.